den kommer her. Hvor det jo så vil være, hvad skal man sige, at lige drøfte igen sådan en opgave med en enig indspænding. Og faktorernes orden, kan man sige, er lidt ligegyldig, om man vil tage indspændingsmomentet først, eller man vil tage reaktionerne først. Vi kan jo gøre lidt, som vi plejer. Og sige, summen af lodrette kræfter skal være lige med 0, og angive, at det er op, der er plus, bare som regneregel. Summen af lodrette kræfter skal være lige med 0. Og hvis vi kigger på det her i eksemplet, så har vi jo det, der peger nedad, det er jo, vi har en jævn fordelt belastning her på 1 kN per løbende meter, og dem har vi på 2 meter. Så har vi en jævn fordelt belastning her, der er 2 kN per løbende meter, og de står på en bjælkestrækning på 4 meter. Og så det er jo det, der går nedad, det vil sige, det er minus. Og så det, der går opad, hvis alt er, som vi tror, det er, det er jo VA. Og skulle man skrive det, så kan man skrive VA, den går opad, minus det, der går nedad, de 1 kilonewton gange 2 meter. Eller en strækning på 2 meter. Man kunne også, man behøver det ikke, men man kan jo angive krøllebørgen, det vil sige, at den her krøllebørge, værdien af den resultant, jamen det er jo de her 2 kilonewton. Og de går nedad. Så har vi minus den jævnt fordelte belastning på de 2 kilonewton per løbende meter, og det har vi på en strækning på 4 meter. Og det går nedad med de her regneregler, det vil sige minus 2 gange 4, for vi har 4 meter at have det på. Det er størrelsen af den her krøllebørge, som jo igen ville være placeret i midten. Og den vil jo så have værdien 8. Og alt det her, det skal jo være lige, men der har vist ikke mere, vi har ikke dem noget, det vil sige, det her skal være, det skal være 0. Og ud af det, så kan vi jo finde en VA til at være, hvis vi minus, det er 2 minus 8, det er minus 10. Og hvis vi lægger 10 til på begge sider af lighedstegnen, så ryger det jo over og bliver plus. Det vil sige, at VA er lige med 10 kN. Er vi enige om det? Ja. Og plusset, eller det, at vi har regnet ud med de her hvad skal man sige, beregningsforudsætninger, vi har, det vil jo sige, at den her, de her 10, den vender rigtigt. Altså, det ville være en reaktion her, der vi give tryk. Altså, den skal pege opad. Så er der HA, hvis vi nu endelig bliver spurgt, der er ikke noget, der giver vandrette her, er der det? Man har nok taget den med sådan for en ordens skyld, og hvis man sådan skulle angive den regneregel, man bruger, så er det jo at summen af horisontale kræfter eller vandrette kræfter, og regne positiv, hvis det kører til højre. Ja, det skal også være 0. Og ud af det, det er jo ikke den store udregning, så kan man resonere, at HA vil være lige med 0, uden sådan yderligere, fordi der er jo ikke noget, der giver en reaktion, og man har i det her tilfælde nok blot valgt at tage den med sådan for syns skyld. Så er der det tilbage, at netop når vi taler om en indspændt fætter, så er det jo igen de her tre ligevægtsbetingelser, og når vi har en almindelig bjælke, jamen så for at få en statisk bestemt konstruktion, ja, så er det, at vi har tre ligninger, og vi har tre ubekendte. Her, der er den tredje, kan man sige, det er jo netop det her indspændingsmoment, for vi har ikke nogen, vi har ikke nogen understøtning herude. Så i den her understøtningsform, der er der altså både lodrette, der er vandrette, og der er det her indspændingsmoment. Men regnereglerne er det samme.
det er, at summen af kræfternes moment, det skal være lige med 0, ligegyldigt hvilket punkt man har, og det skal der altså også være, hvis vi stiller os i punkt A. Det er lige med 0. Det er den regneregel, vi ligesom vil tage i anvendelse. Og der starter man fra en kant af, og igen et indspændingsmoment, der har vi de samme regneregler. Hvis det kører med uret, så regner vi det plus, og mod uret, så er det minus, når vi laver ligningen. Det vil sige, at jeg kan nu tage de her laster og starte, og nu står jeg så i punkt A. Og hvis jeg står i punkt A og tager den første del, det er jo den, der har lastresultanten 2. Og hvis jeg vil skrive, hvordan jeg kommer frem til den, så kan jeg godt skrive 1 gange 2, fordi så har man taget det med, man har i sine forudsætninger. Det er 1 kN på hver løbende meter, og de står ude på, eller de er 2 meter ude, det er udstrækningen. Det er det, der giver de det her total. Armen, og det bliver en masse ettaller, det ved jeg godt, men armen i forhold til omdrejningspunktet her, det vil jo være 1, så officielt skulle man jo lige skrive det sådan der. Og den kører med uret. Det samme gør de her 8, det vil sige, det er plus. Og igen, hvis jeg ville skrive, hvordan jeg kom til de 8, så kunne jeg skrive det som 2 gange 4, fordi jeg har 2 kN på hver løbende meter, og de står på en strækning af 4 meter af bjælken, så det er 2 gange 4. Det er det, der giver tallet 8, altså resultanten. Dens arm, det skal jo være i forhold til punkt A, det vil sige armen, og den kører i hvert fald med uret, så det er plus, og armen, det må jo være det halve her, det vil sige, det er 2 meter plus de her 2 meter ind til punkt A, det vil sige, det er gange 4 meter. Må jeg lige spørge, ja. Der, hvor du skriver 1 gange 2 gange 1, ja. Er det så lige det sidste et-tal? Et-tallet, det er egentlig armen. Okay, og det er halvdelen af de 2 meter, selvfølgelig. Ja, og man kan sådan hele tiden have en fornemmelse af, at det her, det er kraft. Yes. Og det her, det er arm. Det her, det er kraften. Og det her, det er armen. Og det er det altid i forhold til den der, at man tager altid, man kan sige, midten, når ja. Man laver den der krøllebøve. Lige præcis. Den der krøllebøve er egentlig blot for at angive, hvor er den, sådan, den resulterende arm omkring det, når vi har et eller andet givet punkt. Okay. Man kan, hvis man endelig skulle tilbage til det her, den her famøse bold, hvor du spænder dit hjul, at hvis man nu forestiller sig, at i stedet for en mand, der stod ude her, yes. Så var vi en masse folk, der egentlig kunne tage ved. Sådan her. Så den her, her møtrik, hvis man skulle regne momentet ud på den her møtrik, så kunne man selvfølgelig tage alle de her små per en meter, eller du ved, hvis det var en bjælke. Ja, ja, ja. Eller man kunne sige, fordi hvis vi alle sammen skubbede fuldstændig det samme, og vi gjorde det sådan jævnt. Er det ikke en form for gennemsnitstyngde? Eller hvad skal man kalde det? Ja, det kan man godt sige. Altså, både teoretisk og også i virkeligheden, hvis man virkelig havde enkeltkræfter, der stod meget, meget regulært med en afstand, eller hvis man lagde noget, en flade her, det moment, som den her bold vi føle, det ville altså svare til, at man tog den her værdi, man har per løbende meter, og gange det antal meter, man nu har, så har man størrelsen af den her, ja, gennemsnit, det er både rigtigt. Men man kan da ikke regne ham, der står helt inde ved omdrejningspunktet, hans tyngde kan man ikke regne lige så meget med ind i, som ham, der står yderst. Og det er en super god kommentar, fordi ved I hvad? Og det er ikke engang løgn. Hvis vi lige lægger ham vandret her, fuldstændig. Hvis du vil gå den slagne vej,
og man havde dem her på en jævnt fordelt afstand, så må I tro på, at I kan regne efter hende, altså, fordi hans arm her, den vil jo være ganske lille, men den, og teoretisk, hvis den helt er, så vil den være 0, men hans, den første arm her, den vil være ganske lille, plus ham her arm, den vil være lidt større, men det er den samme tryk, hvis I fornemmer. Ham her vil være endnu større arm, og ham her vil være endnu større arm, og ham herude vil have den største arm. Men vi trykker alle sammen det samme. Det er derfor, man lægger dem sammen. Og matematisk og teoretisk og på alle lederkanter, så er det det samme, som hvis man i stedet for at variere den her arm en masse gange, fordi trykket er jo det samme, men det er forskellige arm, så er det altså fuldstændig det samme, hvis man lægger det sammen en gang for alle. Og så siger man, at okay, dens virke, den er jo så i midten af det her. Det er derfor, vi også viser den som en krøllebøger. Det vil på alle ledere og kanter give fuldstændig det samme moment omkring den her møtrik. Men lige det sidste, du tænkte der i forhold til opgave 12, der vil, ja. der vil der være 2, ikke? Jo, og fuldstændig, fordi at der har vi jo 2 jævn, fordi her, der er de ens alle sammen. Her, der er de jo ikke ens. Der har du 1 kN per løbende meter, ja. Og du har 2 kN per løbende meter. Så derfor er vi ligesom nødt til at sige, at det er den jævnt fordelte belastning. Yes. Det kunne svare til, at det her det var noget, en betonplade, som havde et lidt større spænd, kan man sige. Og så har du en betonplade, som når den lægger af på bjælken her, så har den ikke så stort et spænd. Derfor vil den her bjælke føle det som et mindre antal kilonewton per løbende meter. Yes. Og når vi har de her jævnt fordelte laster, så vil punktet, altså armen, vi regner på, det vil altid ligge i midten, eller hvad? Altid. Der, hvor krøllen står. Altid, og det er netop definitionen på krøllen, altså på krøllebørgen, den her resultant, ja. At den lige præcis skal stå i midten, men det kræver, du kan ikke lave sådan en mellemting, når du har forskellige værdier af den jævnt fordelte. Det vil blive for umuligt. Teoretisk skal man sikkert nok kunne finde en, du ved, hvor skulle den så stå? Der skulle den jo nok rykkes lidt herinde. Men den skal jeg lige have igen, fordi du siger, forskellige værdier af den jævnt fordelte. Ja. Det giver vel ikke umiddelbart mening for mig? I det her eksempel, der har vi jo forskellige værdier af den jævnt fordelte belastning. Den er lidt mindre herinde i starten af bjælken, og så bliver den større herude i slutningen af bjælken. Ja, så den er jævnt fordelt i forskellige områder med forskellig belastning. Ja. Og derfor er det 2 jævnt fordelte. Derfor matematisk stiller man det op sådan, at man laver resultanten for den der og stiller den i midten, og man laver resultanten af den der og stiller den i midten. Ja. Men man kunne godt forestille sig, at man kunne regne sig frem til, og det er ikke det er normalt sådan, man gør, så jeg skal skynde mig at slette det igen. Men man kan godt forestille sig, der vil jo være en værdi her, hvor man siger, at hvis der virkelig var sådan en her, og der virkelig var sådan en her, som er lidt større, som også står i midten. Hvis jeg igen skulle give den samme effekt omkring det her punkt, så må det jo være muligt at lægge den der sammen, og lægge den der sammen, og så finde et sted her, der giver fuldstændig det samme. Omkring det her, den her møtrik. Jeg har et andet eksempel. Vi er i pinsehumør her, altså. Kan I forestille jer, at vi har en lagkage, som godt nok er, en del af den er lidt tykkere end resten. Og på samme måde, som jeg har lært indtil nu, hvis jeg skulle symbolisere det her med en krøllebørge, så vil krøllebørgen stå i midten, og den her krøllebørge vil være lidt større, og den skulle stå i midten af den her tyngdepunkt, af den del af lagkagen. Hvis jeg nu med en pegefinger, det kan jeg ikke, tog den her, og skulle holde den her som en anden cirkusartist. Hvad skete der der? Hvis jeg som en anden cirkusartist skulle tage og balancere den her lagkage, den har jeg her.
hvor stort et tryk vi så tror, at jeg vil have på min pegefinger. Det er vel centreret på... Nej, jeg mangler lige en del. Undskyld. Det stikker. Nej, det stikker ikke af. Hvis den her nu var, hvad ved jeg, den her, den var 2. Bare som et eksempel. Der var 200 gram her, og der var 800 gram her. Og så kan jeg komme med min pegefinger igen, og skulle forsøge at balancere den her lagkage. For det første, hvor stort et tryk vi tror, at jeg vil have på min finger? Jamen, du vil have 1 kilo, eller ja, de 2 lagt sammen? Lige præcis. Jeg vil have 10 af en slags, om det nu jeg vil have 10. Og hvis den her lagkage nu ikke skulle vælte, altså hvis jeg virkelig skulle balancere, jeg ved godt, det er sådan en lidt firkantet lagkage, men det må I leve med. Hvis den ikke skulle vælte, hvor vi tror, at jeg skulle sætte min finger, skulle jeg holde balancen her? Ja, den skal du vel sætte tilsvarende imod højre, eftersom den er tungere derovre. Altså, det er i midten ved 5. Skulle det være lige i midten her? Ja, det tænker jeg. Nå, men altså, så vil den jo... Så vil den til højre. Så lidt til venstre for eller 8. Eller ned mod højre. Ja, du skal lidt til højre for der, hvor du har den nu. Ja. Lidt til højre for midten. Lidt til højre for midten? Der. Er alle enige om, at det vil man sådan helt notorisk jo, uden at regne på noget, være enige om? Det kan ikke du på midten, fordi så er det jo klart, der er meget mere herover, så der vil den tippe. Altså, jeg tænker, at midten af de 10, og det er jo 5, så jeg tænker, at den skal være i midten af, altså der, hvor resultanten er 4, og den anden resultant, den er jo så 1. Jamen, så vil den jo så tilt. Jamen, resultanten her er jo 2. Ja. Altså 2 af en slags, og her er den 8 af en slags. Og hvis jeg sælger den, jeg er jo enig med dem, som vist nok sagde, at det kan ikke være i midten af hele stykket. Okay, det er det, jeg mente. Ja, men det skal være i midten, eller sådan herover altså, af i hvert fald. Af de 2 resultanter. Ja. Ja. Og det er jeg fuldstændig enig i. Og så det er 2,5 fra det ene resultant. Ja. Og ved I, hvordan I vil kunne regne det ud? Det er det, vi også på senere semester jo kan regne sådan tyngdepunkter ud på. Det er faktisk fuldstændig de samme præmisser, eller de samme logikker egentlig på at regne det her ud. Jeg er fuldstændig enig i, at den pegefinger, som jeg nu viser som sådan en understøtnings- eller en resultant eller reaktion her, den skulle stå ikke i midten af hele stykket, men over imod det her 8. Og måden, at man regner det ud på, og det er jo faktisk det, vi gør brug af i de her tilfælde, hvor vi regner reaktioner, det er faktisk, at hvis jeg nu stiller mig her, så bruger jeg mine ligevægtsbetingelser til at sige, jamen hvis jeg holdt et søm her, og så skulle finde ud af, hvor stor den her skulle være, jeg er enig i, fordi at summen af lodrette kræfter skal være lige med 0, så ved jeg, at størrelsen på den her, den er 10. Og hvis jeg vil finde ud af, at den her afstand, den skal have for at stå i tyngdepunktet af den her lidt løjerlige figur, så kunne jeg bruge mine beregninger og sige kraft gang arm. Det vil sige, at den her, den 2 gange dens afstand plus... Ja. Er det ikke massen, du skal regne ud, når det ikke er samme densitet, de 2 har i højder? Jeg håber, vi kan leve med, at kagen er samme kvalitet, han har sagt. Det, okay. Det er kun på geometrien. Men du har, Frederik, du har jo densiteten. Du har jo, du har jo de 2 og de 8, som jamen, de tynger med. Hvis tykkelsen ikke er det samme med de 2 densitetsmaterialer, så vil det da give, så, altså, hvis du regner derud, så vil det jo give midten af dem, ja. Så har du 2. Du har vægten, det er de 10. Du om kan det sige så det. Er tons eller kilo, det er ligegyldigt. Det er, hvad den vejer. Lige præcis. Men tyngden af den er ikke i midten, på grund af, at de 2 enheder her ikke er lige store. Ja, de er ikke lige store. Men det kunne fint være samme materiale. Det kunne også være forskellige materiale, hvor du har ganget ind med, hvad densiteten er, men det skal bare give 2, kan man sige. Ja. Og hvis det er 2,
og det her, det er 8. Og så vil reaktionen her, den vil være 10, og den vil jo i forhold til et eller andet punkt, jeg tager ude, og det kunne være smart at tage det her, så vil den være negativ. Der kunne jeg simpelthen lave fuldstændig samme sammentælling og sige, de 2 gange den arm, plus de 8 gange den arm, minus de 10 gange dens arm. Og dens arm, så er det jo armen, jeg ikke kender. Den vil jo få som den eneste ubekendte, for jeg ved jo, at summen skal være 0. Og det er jo smart. Så kan man, I kan jo regne ud helt præcist, hvor tyngdepunktet er for en figur som den her, ved faktisk de samme ligevægtsbetingelser. Fordi hvis den her reaktion er, jeg ved, at på grund af summen af lodrette kræfter, så skal den være 10, og summen af kræfternes moment skal være lige med 0, ellers så vil den cirkulere, og det er omkring et hvilket som helst punkt. Og så er det jo smart, hvis jeg stiller mig i yderkanterne på figuren, fordi så kender jeg alle afstandene, og nu kender jeg tilfældigvis reaktionens størrelse, og så er det armen, der er den ubekendte. Og det er jo da helt smart. Forstår I, hvad jeg mener? Ja, jeg tror det. Lidt, måske. Nogenlunde. Fordi hvis jeg nu er uvidst af en eller anden grund, og gerne vil sige, at i stedet for 2 krøllebørger, gerne vil bare vi have 1 krøllebørger, så kunne jeg godt, når jeg har ved, at den her den skal være 10, så kunne jeg jo få fuldstændig det samme system. Jeg kunne også få mit indspændingsmoment ved det samme, hvis jeg nu af en eller anden grund heller vi have det som 1 resulterende kraft, så skulle den være 10, så mangler jeg bare at finde ud af, hvor skulle de her 10 så stilles for at være i tyngdepunktet af den her figur. Uha, det var et sidespring, som måske, jeg ved ikke om det forvirrer mere end det kan have noget med. Meningen var i hvert fald god nok. Jeg håber, I forstår lidt af, hvad jeg mente. Jeg kan godt se teorien med det. Og ja. Videre, eller fortsæt endelig. Men du kan ikke se, hvad du skal bruge det til. Jo, det kan jeg egentlig godt se. Ja. Altså, hvis du skal finde tyngdet på sådan en bjælke eller et eller andet. Ja. Men du vil du ikke kende armen? Ved I hvad? Når du har en bjælk, altså du ved jo, hvad den skal spænde over, eller et eller andet. Ja, jeg tror, vi lige regner det her igennem, og så kører vi videre på den, for dem her, dem har jeg sådan forberedt, så dem kan vi sådan forholdsvis hurtigt. Og så håber jeg, at det giver mening, alt det her med, at en resultant er jo egentlig blot et sådan symbol. I virkelighedens verden er det noget jævnt fordelt belastet. Og at man stiller resultanten altid i midten af den her jævnt fordelte belastning. Men det er ikke ulovligt at lave sig en ny resultant og sige, jamen hvis det er størrelsen af det her indspændingsmoment, jeg vil finde, så kunne man også lægge 2 og 8 sammen. Så har man bare mellemregningen, der hedder, jamen hvis jeg lægger 2 og 8 sammen, det er jo alt det, der kommer nedad og trykker på den her indspændte bjælke. Hvor skal jeg så placere den, for at jeg får mit indspændingsmoment rigtigt? Og det kunne man godt sådan lidt filosofisk sige, jamen hvis jeg bare kender tyngdepunktet for den her figur, så ved jeg jo, at størrelsen her, det er 10, og så mangler jeg bare lige at finde ud af, hvor skal den så stilles. Og den mellemregning, håber jeg, at det her med fingeren, at man ligesom siger, jamen, det er jo netop tyngdepunktet af en figur, der ser sådan her ud. Vi kan lige se, om vi når vi skal lige have fundet det her indspændingsmoment i hvert fald. Og indspændingsmomentet, det vil man jo finde ved at bruge sine definitioner, nemlig at også summen af kræfternes moment skal være lige med 0 omkring et hvilket som helst punkt i universet. Ellers så er den her konstruktion, vi kigger på, så er den ikke i ligevægt. Og det vil sige, det skal den også være, hvis jeg tager summen af kræfternes moment i et punkt A. Og ligesom jeg sidder her og forestiller mig, at der er en hånd, der holder igen her, det er jeg sikker på, at I næsten kan fornemme i bjælkens understøtning, så kører den jo
efter vores regneregler, og hvis den vender rigtigt, så kører den mod uret. Er vi ikke enige om det? Jo. Og sådan vil man indsætte den i ligningen, kan man sige. Det vil sige, at hvis jeg starter med sådan alt det, der er positivt, jeg kan også starte med mit indspændingsmoment. Sådan som jeg har tegnet det, så går det jo imod uret. Det vil sige, at jeg kunne skrive minus MA, for jeg kender ikke indspændingsmomentet. Det er jo den sidste ubekendte, kan man sige. Men jeg ved, at det, der giver indspændingsmomentet, det er alt det, som jeg har her. Og de kører i forhold til punkt A, så kører de med uret. Det vil sige, at jeg har de to. Og igen, hvis jeg vil skrive, hvordan jeg kom frem til to, så kunne jeg skrive 1 gange 2. Nu nøjes jeg bare med at skrive 2. Det er resultanten. Og gange dens arm. Og dens arm i forhold til punkt A, det må jo være det halve, det vil sige, det er 1 meter. Så har jeg den her resultant, som også i forhold til punkt A, den kører positivt, altså plus. Plus de, og nu kunne jeg igen skrive det som 2 gange 4, men nu skriver jeg det bare med dens værdi, det er 8. Så har man resultanten, og dens arm i forhold til punkt A, det må være det halve her, det plus 2, det må være summa summarum, er det ikke 4? Ja. Jo, det må det, jo. Og det der, det skal være lige med 0. Og det er jo 2 gange 1, det kan vi, plus 8, 16, 24, 32, plus de her 2. Det vil sige, at indspændingsmomentet, MA. Og nu kommer det, som jeg er sikker på, I nok vil stejle lidt over. Men det er jo fordi, at vi har de her fortegnsregler, vi har. Hvis jeg skulle løse den her ligning rigtigt, og følge matematikkens regler, så må jeg jo gøre, hvad jeg vil på begge sider af lighedstegnen. Det vil sige, at jeg må godt lægge plus MA til på begge sider af lighedstegnen. Blot jeg gør det på begge sider, det vil sige, så står der plus MA herover. Og det vil jo sige, at i resultatet, hvis jeg heller vil, så må jeg godt bytte om på dem her, sagt, for at skrive MA, at MA, den er jo lige med, hvad hedder det, 34 bliver det så. 34, er vi ikke enige om det? Ja, kilo lidt. Men det er ikke minus, og det vil i nogens forståelse skure lidt, fordi den går jo mod uret, vil I så sige. Eller det vil I ikke sige. Kilonewton meter. Og der er det jo, at forklaringen på, at det ikke, fordi når jeg har tegnet det rigtigt, og når jeg regner min ligning ud, så indsætter jeg den her som minus, fordi at den går mod uret. Det er jo, når vi regner de her ligevægtsbetingelser sammen. Der har vi reglen om, at hvis det kører mod uret, jamen, så er det minus, og hvis det kører med, så er det plus. Men når jeg så ender med at regne ligningen ud, så bliver det jo matematisk set ikke til et minustal. Og det gør det jo netop ikke, fordi at jeg har vendt momentet rigtigt. Men hvorfor vælger du at vende momentet til? Det er det, jeg ikke forstår, fordi ja. Altså, er det noget, man skal, hvis vi ser en anden indspændingsberegning, vi skal have lavet? Kan vi altid lave den der plus M til sidst, eller er det kun altså være helt årsag? Jamen det er rigtig gode spørgsmål, og hvis vi lige tager det første først, hvis jeg ellers forstår det rigtigt, at når du har en ganske almindelig bjælke, så vil du jo sige, hvad så, nu har vi lige talt om det her indspændingsmoment, er der ikke noget indspændingsmoment i sådan en bjælke her? Og nej, det er der ikke. Den her bjælke, hvis du kapper den af her, så vil du kunne vippe omkring det her vederlag op og ned. Det vil sige, at den her understøtningsform kan ikke tage nogen indspænding.
fuldstændig det samme, selvom den her måtte have rulleskøjter under. Hvis du skærer bjælken over, så kunne man vippe bjælken op og ned. Den her understøtningsform kan ikke som sådan tage nogen indspænding. Men hvis man har en anden bjælke, hvor man siger, i den her ende, der ud over, at jeg ikke vil have sådan en, der kan vippe, så stopper jeg den ind i en eller anden stor betonting her. Så vil det her være faktisk noget, hvor man siger, jamen den kan jo tage en indspændingsgrad. Det vil sige, at der er en understøtningsform her. Det er en. Så kan den optage en understøtningsform her, fordi den kan også tage lodrette, og den kan også tage vandrette. Det vil sige, at det er 1, 2, 3, og hvis jeg så ovenikøbet i min analyse har en understøtningsform her, uanset om den har rulleskøjter. Hvis vi tager den mest fleksible, så har den her rulleskøjter, men så kan den jo i hvert fald optage 1. Og så vil man faktisk have 1, 2, 3 ubekendte. Undskyld, 4 ubekendte, fordi vi har jo en mere der. Og så vil man jo have det, hvis I husker fra sidste gang, at så vil man have en statisk ubestemt konstruktion. Ikke at den er god nok, det er den bestemt. Den er endnu stivere, den er endnu bedre, om man vil, end hvis man ikke havde det her stoppet ind i noget stort. Men beregningsmæssigt, så er der andre beregninger, hvis man har en statisk ubestemt konstruktion. Og så kan man ikke bruge sine ligevægtsbetingelser. Der skal der noget andet, noget mere avanceret til. For at vi kan bruge de her ligevægtsbetingelser, så kræver det, at det skal være en statisk bestemt konstruktion. Og det vil sige, at man er sjældent i tvivl om man har en indspændt statisk bestemt konstruktion. Og det har man typisk i sådan en bjælke her, fordi der er ikke nogen her. Det vil sige, at man kan få de tre betingelser opfyldt. Man kan optage lodrette, man kan optage vandrette, og man kan optage sådan et indspændingsmoment. Og det er 1, 2, 3 ligninger med de her tre ubekendte. Det er det, vi definerer som en statisk bestemt konstruktion. Så på spørgsmål om man altid skal have det med, det skal man kun have med, hvis man kan se i sin konstruktion, at det rent faktisk er en indspændt enhed, så vil man have muligheden for at have en tredje understøtningsform, netop i form af det her indspændingsmoment. Det gav ikke, det var ikke, var det lidt i den... Jeg forstår godt indspændingsmomentet, at så skal vi have det her MA. Men mit spørgsmål, det var, at du valgte til sidst at lave plus M. Fordi, hvorfor lød du ikke være minus? Altså, hvorfor? Nå, ja, okay. Godt. Jamen, så man kan sige, vi har lavet en regneregel, at man har summen af lodrette, og for at kunne tælle dem sammen i de her betingelser, så er vi nødt til ligesom at sige, når det går opad, er det så plus eller minus? Fordi ellers kan vi jo ikke sige, at summen skal være lige med 0. Og det samme gælder for de vandrette. Når man tæller dem sammen, kan man jo ikke sige, at det skal være 0, hvis man ikke ligesom har en aftale om, jamen kører det til højre, så er det plus, og kører det til venstre, så er det minus. Ja. Og det samme gælder, og det er nok her, og jeg forstår udmærket godt sådan, hvor man lige skal have det ind i forståelsen i hvert fald. På samme måde, når vi har de her momenter, så er vi også nødt til at have en regel om, hvad der kører med eller mod uret. Fordi der kunne strengt taget godt være, her har vi noget belastning, men der kunne lige så godt have været en her, som en skråbånd, hvad ved jeg, med en understøtning, nej, ikke en understøtning, men et eller andet, der hiver i den her, som går modsat dem her. Og når man så tager summen af kræfternes moment, jamen så skal man jo også være enig om, er det her plus eller minus? Ej, det var nok et dårligt eksempel. Det kunne være... Ja. Det vil sige, at jeg har forstået det nu. Det vil sige, fordi at kraftens moment, som er lige med noget, den går jo positiv på den her, du har tegnet. Og derfor skal vi have lavet den om til positiv. Ja, på den måde, jeg har tegnet det. Ja. Fordi ja, du kunne... Yes. Okay, fordi du kunne jo også have sagt, hvis man nu er... en sidste kommentar til det. Hvis man nu kigger på den her figur,
og man siger dem, jeg kender dem ikke, jo, det er for pokker det, jeg skal hen og regne ud. Men jeg sætter lige nogle reaktioner på. Du kunne strengt taget også godt sige, jamen jeg tror, at det her det bliver træk. Nu laver jeg lige en helt anden farve. Hvis jeg nu havde sat den her på og sige, jeg kender den ikke, men jeg tror, det bliver sådan noget træk-ting, så ville du jo, fordi vi har de her regneregler, skulle sætte den på som minus VA. Og på samme måde... Må jeg spørge? Ja, gerne. Det moment, når du nu har den tynge over de 6 meter, så vil jeg da bare mene, at det vil tynge nedad, og dermed med uret. Det er jo, hvad skal man sige, en anden måde at forklare det her indspændingsmoment på. Er det så det, vi regner ud? Det er den kraft, som den skal holde igen med for at holde den tynge? Lige præcis. Okay. Det er jo det, der er hele med vores reaktioner. Det er jo de kræfter, der opstår, fordi vi har noget, som påvirker konstruktionen. Og så skal der jo inde i konstruktionen, eller under dens understøtningsformer, så skal der jo opstå de her modsatrettede. Ja. Lidt som, at når jeg står med, på jorden med de her 1 kilo newton, jamen hvis der ikke under min sko opstår en modsatrettet kraftreaktion under min sko, og man kan jo måle den på en vægt, hvor jeg lige vil sige, at hvis den ikke var lige stor som det, at jeg tynger ned, så vil jeg jo enten fare til himmels eller den anden vej. Og det samme med en konstruktion. Og der er det, når man sådan ser sådan en konstruktion, som sådan en indspændt bjælke jo er, og hvis man siger, at hvis der nu ikke var det her indspændingsmoment, så vil det jo være, hvis I kan forestille jer, at man har hængt den her bjælke op på et søm, eller en hængsel her, at så vil den jo skvatte ned. Og grunden til, at den ikke skvatter ned, det er jo netop, at der er sådan en hånd, om I vil, der ligesom holder igen. Og det er jo den størrelsen af det her holden igen, at man ligesom regner på. Og uden at have regnet på det, så vil jeg jo umiddelbart være ret sikker på, at hånden skal ligesom dreje den her vej for at holde imod, når vægten kommer nedad. Og det er den størrelse... Det giver god mening, det der. Undskyld. Jeg undrer mig over, hvorfor den pil der, den, jeg ville have, den skulle være en anden vej. Ja, lige præcis. Men hvis du forestiller dig en topmark, så skal det jo ligesom, lige nok. Altså, den frygten, der det er mod, ligesom det, når man ikke kan løsne en møtrik. Lige præcis. Det er jo reaktionen, vi leder efter. Og reaktionen kan altså også være et indspændingsmoment, og det vil jo ligesom skulle holde igen på alt det, som skubber den her vej. Ja, jamen, det kan jeg godt se. Men så er det for til... 5 år. Ja, og der kan man jo sige, fordi det er jo... det behøver vi ikke engang have plus og minus ting for at forklare. Når vi har de her plus og minus ting, så er det kun for at have en regneregel. Man kunne lige så godt have sat modsat. Og man kan sige, hvis jeg nu overhovedet ikke havde anet om det her, eller hvis jeg ikke kunne få den der aha og tegne reaktionsmomentet på sådan der, og tegne det den anden vej, det måtte jeg egentlig godt have lov til i min regneregel, og sige den her plus, for jeg kender den jo ikke, så vil den jo ende med at komme ud som minus. Her. Og det er fordi, at de øvrige påvirkninger, de så vil være minus. Fordi du regner den modsatte vej, så... Ja, hvis jeg nu slet ikke anede noget om det her, og havde den der, som jeg håber, I kan holde billedet af, den her hånd, som holder igen. Og den her hånd, som holder igen, det er jo størrelsen af den her. Og den vil man naturligt tegne den her retning. Og fordi vi har de her regneregler på, at hvis det går med uret, så tegner vi det plus. Og mod uret, når vi regner på det, så skulle den her jo være negativ, fordi den kører jo mod uret. Det er derfor, jeg starter med at sætte den ind som værende mod uret. Fordi jeg tror på, at den vender rigtigt. Og så kommer det jo ud som plus. Hvis jeg nu ikke havde anet noget som helst om, jeg sætter bare en pil på, og ved, at det er et indspændingsmoment, så skal jeg igen tilbage til regnereglerne og sige, jamen så skulle den jo være plus. Og det kunne jeg godt gøre, hvis jeg kunne huske, at det her det er også plus. Så vil jeg have plus MA plus alt det her. Og så vil jeg få MA for at regne ligningen ud. Fordi hvis det er plus på begge sider, for at få
MA isoleret, så skal jeg rykke den over på den anden side af lighedstegnen, og så vil det blive minus. Og det minus skulle bare fortælle mig, og den her, som jeg startede med, den skal altså vende den anden retning. Sådan her. Og når jeg har tegnet den rigtigt, så behøver jeg jo ikke at have fortegn på. Jeg synes lige, vi havde en god fornemmelse. Nu er jeg lidt i tvivl igen. Hvis I husker tilbage til den her, hvor vi havde sådan en vippe-effekt. Det er jo lidt de samme betingelser, der gør sig gældende, at vi tegner reaktionerne på, sådan som vi tror, de skal være. Og når man har tegnet dem på, som vi tror, de skal være, og bruger vores ganske vedtagende regneregler for plus og minus, ja, så er plus og minus jo kun til at fortælle os, om de her reaktionspile, de er tegnet rigtigt på. Og hvis man så får den her kommende ud med minus, ja, så ved man, at den skal vendes om. Og så kan man godt smide minuset væk. Vi sætter jo heller ikke minus på den her minus 2 kN og minus 8, fordi de går nedad. Det blev det ikke. Der var Nej, men det er måske stille. Bare... det er det, når du starter... Hvis du starter ud med at lave et plus MA... Ja. Hvis jeg nu ikke havde vidst det. Ja, så er du nødt til, hvis du skal have den over på den modsatte, så er du nødt til at trække den fra, eller hvad? Altså, så minus den på begge sider lige har stegnet. Ja, altså... Ja, undskyld. Er det ikke, Per, altså det som Martin han snakker om, jeg tror, man skal huske, at når summen, altså kraftens moment, dens pil, den går jo plus. Den går jo med uret, og den er jo lige med 0. Det er derfor, vi hele tiden skal have den plus. Er det sådan, Per? Du har jo den der trekant noget, og så har du M af, og så den der pil, der går med uret, lige med 0. Ja. Ja. Ja, sigma, ja, summen. Ja, den der. Ja. Ja, ja, det er den, yes. Vi laver en udregning af, og den er jo plus. Altså, den der pil, den går jo plus. Så det, ligesom vores MA skal også. Er det ikke det? Når vi tegner den her signatur, så er det egentlig kun for at angive, at når vi regner de her ligevægtsbetingelser ud, så skal vi have nogle regler for, om det er plus eller minus. Og der har vi så bare vedtaget, at hvis når vi regner dem ud, og man henfører det til en analytisk model, jamen hvis den kører med uret, så er det altså plus i vores beregninger. På fuldstændig samme måde som jeg siger, det her med de summen af lodrette kræfter skal være lige med 0, og summen af vandrette, der har man bare vedtaget, at hvis de peger opad, så er det plus i ens udregninger. Og hvis det er negativt, jamen så, eller hvis de går nedad, så regner vi det negativt. Men jeg skriver jo ikke herover, at fordi så skulle den her krøllebørn, den går jo nedad, så skulle det her jo være sådan minus 2, og det her skulle være minus 8. Altså fordi de går nedad. Det skriver vi jo normalt ikke. Vi har bare tegnet pilen på. Det er måske mere indlysende på de almindelige eksempler fra tidligere her. Her tilbage i beregningerne. Det her, det er jo den analytiske model. Og for at lave de her sammenstillinger med, at summen af kræfter skal være 0 og alt det her, de her ligevægtsbetingelser, så skal jeg have de her regneregler. Jeg skriver jo ikke, selvom jeg ved, at når det kører opad, så skal det være plus, og når det kører ned, så skal det være minus. Jeg skriver jo ikke på min analytiske model, at det her det er minus 30, og det her det er minus 40. Ligesom jeg ikke skriver sådan positivt, at det her det er plus, det angiver man jo bare. Det er først, når jeg laver de her sammenstillinger af, jamen hvis summen af de her 30 plus 40 skal være lige med summen af dem her, så er jeg jo nødt til... Det er vel et eller andet, sådan som jeg ser det med det plus og minus. Det er bare sådan, så man kan se i resultatet, okay, er det her en... Hvad vej vender den her, det her moment? Præcis. Ja. Og hvis den vender rigtigt i den analytiske figur, så opererer man slet ikke med det her plus og minus, fordi der er jo ikke sådan på den led plus og minus kræfter. Man ved bare her i den opgave 7 eksempelvis, at... Ja. Dit resultat, der skal du jo have nogle kræfter, der peger opad.
Lige præcis. Og det vil så være plus. Ja, eller det skal, man, altså strengt taget kunne man godt have vedtaget, at alt hvad der peger ned er plus, bare for ja. At vedtage noget. Fordi summen af dem her, der kører den vej, skal være lige med summen af dem, der kører den anden vej. Altså man kan sige, regnereglen skal vel for så vidt bare være, at det der går ned og det der går op, det skal gå op, altså til noget. Præcis, jamen, og hold fast ja. I det, det er det, det hele drejer sig om. Og når man stiller det op i nogle beregninger, jamen, så er det jo plus og minus, der ligesom er værktøjet til at lave den her sum, når jeg skal fortælle, at noget, der kører den ene vej, skal være lige modsat med det, der kører den anden vej, så er det i ligevægt. Og på samme måde er det med de her momenter. Man er nødt til at vedtage, når man sætter pile på, for at angive, jamen, hvis jeg tror, det er minus, jamen, så sætter jeg minus på, selvom jeg ikke kender den størrelse, men for at angive, at den kører mod uret. Men så vil du også vide, hvis vi havde fået minus 34, så vil du have en kraft, der går ned. Ja, hvis den her nu, hvis jeg ikke havde anet, om det var, hvis jeg ikke kan få den her fornemmelse, at den skal holde opad, det synes jeg jo, man kan næsten ikke lade være med at sådan vi dreje møtrikken modsat for at holde modvægt. Men hvis jeg nu ikke vidste, hvis jeg nu ikke vidste det, så ville ligningen passe, og hvis jeg er vandvarer, havde sat den på sådan her, og siger, det, jeg tror, den skubber yderligere. Lasten skubber noget, og så skubber mit indspændingsmoment, det skubber det yderligere. Hvis jeg nu på en eller anden måde troede det, så ville jeg jo i mine beregninger have sat plus her, som jeg var startet på. Og fordi jeg kan huske den her regneregel, og så vil min belastning, den vil også være plus, for jeg kan stadigvæk huske regnereglen, at hvad der kører med uret, det er plus. Så vil det også være plus. 2 gange 1 vil være plus. De 8 gange 4 vil være plus. Og den her, som jeg ikke kender, har jeg nu så sat på som plus. Så er det jo, at matematisk, så vil jeg for at regne den her ligning ud, så skulle jeg jo lige pludselig sige, for at få den over på den anden side, så skulle jeg jo trække minus ved MA fra på begge sider, og så ville den ende ud som et minus. Og det minus skulle kun være til for at fortælle mig, at min første antagelse, den er altså forkert. Reaktionen skal altså vendes, som den også viser på skitsen, den skal vendes om. Og det vil sige, at hvis du fik regnet dig frem til de der minus 34, ja. Så vil det fortælle dig, at du har en negativ kraft i forhold til den skitsepil, du lavede fra starten. Vi starter jo ud med at tegne reaktionerne på, som vi ligesom tror, de er. Ja, men nu er du nede i den nederste udklip, du har af opgave 12 der. Ja. Der vælger du nu og lade indspændingen gå med uret, så får du et negativt resultat, og det betyder vel så, at min tegning er forkert. Den modsatte vej præcis. Af din pil. Af min antagelse, lige præcis, ja. Og derfor skal den vendes om. Og når jeg har vendt den om, så er jeg jo tilbage i den rigtige figur, som I kan se, MA også er antaget at holde igen, kan man sige. Altså det kører modsat, eller mod uret. Så den vender rigtigt. Jeg skal lige tænke over, om vi kan vise det her på andre måder, om vi eventuelt kunne animere nogle ting. Det her med, at hvis man sætter et stort søm i, og vil man ikke være i tvivl om, at den her figur jo vi drætte ned. Og hvis man satte et søm i, et hængsel i, med den her belastningsform, og at man virkelig godt kan fornemme, jamen den vil jo falde ned. Og at man så ikke har nogen understøtningsform herude, det vil sige, at hvis man skulle gøre noget ved det her søm, eller det her hængsel, jamen så skulle man jo have vridt det ligesom tilbage. Og det her med at vride det tilbage, sådan så det lige præcis ikke vipper opad, men lige præcis er så stort, det vrid, at den her konstruktion, den er lige præcis her, hvor den skal være. Og det er jo den størrelse af det her vrid, eller det her moment, det er det, vi regner os frem til, som skal være 34 kN. Fordi så er den her konstruktion i ligevægt. Man kan ikke undgå, når der er en belastning på sådan en bjælke, som kun har et punkt, at den ligesom er understøttet på, jamen så vil der være den her
det her drejende effekt, kan man sige, hvis der ikke er noget, der holder igen. Og det, der holder igen, det er jo netop størrelsen af det her indspændingsmoment. Mens I sover på det i pinsen, for det første vil jeg ønske jer en rigtig god pinse, og jeg vil jo anbefale, at man lige kigger på opgave 13 og 14, og måske sådan lige bare skimmer ned på det her med et kraftpar, fordi så tror jeg på, at vi stort set kan nå igennem kompendiet i hvert fald næste gang, sådan så resten vil være konsulent. Og hvis der i mellemtiden er behov for noget konsulent, så giv lige et pip, så kan vi selvfølgelig godt bryde op lektionen, fordi vi ses jo igen. Det er faktisk ikke før næste torsdag, så I har god tid lige til at skimme det igennem i hvert fald. Og give et pip, hvis der er behov for en konsulent. Perfekt. Jeg vil stoppe sharing, og så vil jeg stoppe recording.